Hej folkens, og nu skal vi lave en FIFA-karriere, og det skal simpelthen være med Manchester United, og jeg kan forske om ikke er som den er. Ja, vi skulle være med den FIFA-karriere. Jeg får kameraet rystet lidt. Mig der lige knokler med det. Nu får vi slut, så ikke som det skal være. Jeg kan ikke få det så helt ordentligt. Men skriv noget i kommentarerne, hvilket navn I tror, jeg hedder. Jeg kan hedde Mikkel, Lars, og jeg kan også hedde Ken og Simon. Ja. Værsgo, altså. Så er vi vendt tilbage, og jeg finder lige holdet og skrive, hvad jeg skal købe. Men jeg starter med at købe. Jeg kan få meget overstået lidt. Se, I kan ikke se det under lyset. Det er for meget ind. Og så kommer nogle lidt larm nogle gange ind i manden. Så det er simpelthen en lille jeg kan have en lillebror. I kender det nok. De er pisse irriterende. Og jeg tager lige en controller nu, der hvor jeg ikke ved, hvor jeg tabte den. Okay, jeg tabte den lige her. Og jeg kan selv se, det er helt rigtigt, altså. Det er, nu kommer jeg videre. Det er spændende. Se. Her er amatør, nej. Professionel. Jeg taber nok nogle kampe. Yes. Professionel. Måske hjælper det. Jeg hedder ikke. Jeg hedder bare herrefri. Fordi I må ikke kende mit navn, fordi I skal skrive noget i kommentarerne. Og I må gerne skrive noget i kommentarerne om jeg skal, hvad for nogle videoer jeg skulle lave, og hvis jeg ikke set min skolevideo, så kan jeg tjekke den. Og okay, hvad for en bil jeg har. Det er en stor en med stor bagage. Det kan være en Nokia, en Skoda, en Volvo, en Peugeot, den kender jeg mere bilnavne. Mercedes. Den hedder Storm M. Det er fint, det må stå med dem. Og I må bare skrive noget i kommentarerne, fordi jeg vil gerne høre, om jeg kan gøre bedre, eller hvad jeg skal gøre bedre. Og kameraudvikling skal jeg nok sørge for at gøre bedre, når jeg får. Nej, vi gider ikke at lade dem kende. Vi kender dem allerede. Så hvis vi stiller holdet op, så tænker jeg, hvad kan Martial spille? Kan jeg godt spille midtbane? Angreb, men han kommer til at spille her. Køber vi en Neymar, eller vi køber. Okay, jeg ser lige på transfermarkedet. Og så vinder. Og jeg valgte simpelthen, og jeg vil med at få hørt Neymar, hvor meget de vil have for ham, og så jeg forhåbentlig får man måske ikke. Det kan jo være, at vi bare
kan nøjes med en anden en. Ja, jeg ved ikke, hvor meget det er for. Vi starter med 100. Jeg skal bygge for Megatarium, det ved de nok ikke. De vil gerne trænes, det er fint. Og hvis den her ikke kommer op, det er fordi jeg så ikke vil lave det her mere. Fordi, altså, det var sådan, det var ikke så sjovt nogle gange, man laver det her, men jeg skulle hellere lave noget andet. Skal spille guitar eller noget andet. Jeg der bestemmer, hvad jeg skal lave. Jeg har 100 meter. Jeg tror bare, vi begynder træningen. Så når jeg har været færdig med træningen, så kan I få se resultaterne.